Velkommen. God tirsdag eftermiddag. Klokken er lidt over et. Jeg har fået hævet mit sengetøj af, fordi jeg ligger og sover det nærmest 2 måneder. Så det er nok på tidspunkt, der skal vaskes. Men klokken er 5:05. Og det er Mongo TV. E-sports team. Klasse e-sports. Yes, vi kan simpelthen lave et vi kan lave et Mongo TV e-sports team. Men det må jeg lige lave noget video om, fordi det er en video om, jeg har fået en ny forsyning af mad og sådan noget. Men jeg sidder og kigger på det der hardware. Nej, jeg bliver nødt til at vide, hvilken, hvis jeg skal bygge nogle gamer PC'er, at den der LGA 1151 socket, den er altså forældet. Det er til Intel Core 8. og 9. generation. Så må vi lige skrive, se, men det er ikke det, vi skal sidde og lave nu. Så skulle jeg kigge på det mad, jeg har fået, og så er det den nye socket, der lige kom, det LGA 1700 til Intel Core 12. De er lige kommet der nogle måneder, så den 10. og 11. generation af LGA 1200 sockets. Det kunne man nok bygge nogle discount PC'er ved at lave sådan nogle noter. Hvad alt muligt, halløj. Og jeg vil bare fortsætte med det, men mit kamera løb tør for strøm, og hukommelseskortet var fuld. Det er ved at blive uploadet nu, jeg har kun sovet, jeg sov 4 timer nat igen desværre, så jeg er sådan rimelig bumpet. Så jeg har fået en lille ny forsyning af mad, men jeg har ikke fået noget mad at spise i dag. Spurgte om jeg kunne få lidt flæskesvær, sådan en lille pose, så det har jeg fået en dejlig pose. Og en lille pose, ikke så meget, skal jeg noget. Og en lille chokolade der. Lad os pakke chokoladen væk og stille, så der er jo blevet knaphed på madolie og sådan noget. Skal have noget mere madolie? Vi sætter det op. Så er der mere brød og mere tomat og mere sådan en til at hænge. Den har jeg. Jeg har en ekstra en, der ikke er hul på. Det er fint nok. Nu har vi en ekstra ekstra. Ekstra ekstra. Der er så 59% fedt i. Det er sådan noget knus sesamolie. Det er også derfor, det smager godt. De er gode på ristede boller. Jeg har faktisk noget bolle fra i går her. Lad os starte med at spise en af dem her. Og der er også friske boller her, men lad os lige en ting ad gangen. Lad os lige smide den i resten, en enkelt bolle. Jeg har ikke fået noget at spise i dag, men der er så også tirsdag i dag, jeg skal lave varm mad. Lad os starte med, mens jeg laver det her, den her lige rest jo. Så det var min plan lige at fortsætte med at kigge på det der hardware. PC Gamer Hardware, men nu er jeg så også ved at være træt nu. Jeg har lige siddet 2 timer og snakket sådan. Lad os smide den bolle ind i køleskabet igen her. Det var en, jeg købte i går. Der er mælk deroppe, så vi ikke skal lægge deroppe. Når det er mælk der, læg dem hernede i rummet, og tomt, så er der en bolle, det der rejer, som jeg skal bruge i eftermiddag. Og en agurk her, 2 mere agurker. Jeg havde så en agurk ekstra, det er fint nok, lad os lægge den der, så jeg kan finde ud af, hvad det er, så de sidste nye agurker, der ligger her. Og her har jeg begyndt at lægge dem der, måske ikke ligge der, men jeg så åbenbart bliver ved geni, det skal ligge hernede med pålæg. Jeg begynder at putte mit pålæg ind der. Og der er nogle ekstra tomater oven i de andre tomater, jeg har, så skal også spise nogle tomater. Og så dem, der er lige forlovet af, og det er galt, jeg kan ikke gøre sådan nogle ting med en hånd. Lad os bare lige spise 2 tomater nu også, eller 3.
smides det låser. Den, der er åben, det er den, jeg skal spise, ikke? Så den skal jeg sådan her begynde at spise der rimelig hurtigt. Så er der sådan noget langtidsholdbar flyt. Den skal bare op i skabet der. Der er noget mere syltet agurk, eller må komme derind. Men der er en rødbede. Lad os åbne den der rødbede. Nu er bollen færdig. Nu skal vi have fat i en ost. Der er mere leverpostej. Jeg skal så lægge min pålæg. Ligger så her. Der er også alt for meget der. Men det er fordi min gamle mor, hun ved jo ikke sådan, hvad jeg har. Men vi har ikke tid til det nu, for nu er bollen varme. Nej, noget af de der tre pakker pålæg skal jo ned i fryseren, fordi det jo skal tage mig hele måned at spise. Tre pakker pålæg. Det er derfor, at jeg skal stå med foden og mase ned min fryser nu. Fordi jeg er på diæt og skal tabe mig 50 kilo. Jeg kan ikke tabe mig 50 kilo ved at gå og æde hele dagen, jo, som jeg har gjort 15 år. Jo. Så om det til at holde, eller kan jeg så ikke tabe mig, fordi jeg dyrker ikke noget som helst motion og så. Det er jo rent diæt, der taber mig på. Så jeg skal så sidde fuldt mig ned i 50 kilo vægt. Det er sådan noget saltet terhæng, det smager rigtig godt, men der er så også meget fedt i. Og så mindre fedt i end smør. Jeg tror, det er 59, der er 58% fedt i. Det er derfor, det smager rigtig dejligt. Det er desværre, at ting, der smager godt, det er det, der er fedt i. Så er der citronsaft, jeg skal bruge til salat. Jeg har nemlig købt sådan en græssalat. Hvor er det ikke henne? Jeg har købt sådan en græssalat, en fetos, den er væk. Den der, den står hernede i. Den står nede i min madskål. Lad os stille den citronsaft heroppe. Og vi er kæmpe skat. Skruesoft kan ikke være, at den står på. Til ens dressing med 0% fedt. Man kan få sådan en dressing med 0% fedt. Du må lige prøve den. Hvis man har en anden dressing også, jeg aldrig får taget hul på. Det er sådan nogle snack-oliven. Jeg skal gøre dem her op. Men jeg fik jo betalt min husleje i går, og de der 7.000 kroner. Så dem, jeg skylder penge, de kan jo se fra i dag. De kan se, at mit afdrag er kommet. Så der går ikke noget i gang. Mit boligselskab kan jo se i dag, min husleje er kommet. Så der er ikke alt muligt dårligt, der går i gang i dag med folk, der skylder penge, begynder at sende brev til mig. Jeg kunne godt tænke mig at fortsætte med det. Indtil der er noget lort, der bliver færdigt. Det er altså første om et år. 1. juni, 1. maj om et år. Jeg betaler sidste afdrag på 2 lån. Men så skal jeg jo ikke købe en masse ny gamer-PC på kredit og kabinetter og alt muligt halløj. Nej. Må jeg ikke have mere gæld lige nu, jo?
Så man ikke sidder klog på det der gemmehard, for jeg koster ikke noget, jeg sidder lidt planer og sådan. Smid den i køleskabet lige for nu her. Så jeg finder ud af. Der er rugbrød. Der er rugbrød i køleskabet. Jeg spiser jo kun 2 skiver rugbrød om dagen. For eksempel, nu skal jeg have varm aftensmad, så jeg spiser ikke mere rugbrød. Det er til morgen, jo. Så faktisk, det der rugbrød skal i fryseren på den måde. Men problemet er, at der er simpelthen så proppet. Der er en lille smule plads her. En lille smule plads. Der. Der er så en bolle, jeg købte i går. Så må jeg tage en bolle mere i køleskab. Nå, men holder så til min diæt. Fordi jeg kan så ikke sige, at nu har jeg så mange boller, så skal jeg spise 4-3 boller i dag med hønsesalat eller sådan noget. Det tror jeg så ikke, fordi så kan jeg ikke tabe mig. Men der er så en bolle mere til i overmorgen eller så. Så skal de der boller faktisk proppes ned i fryseren. Nu begynder der altså at knibe på pladsen. Nu kan jeg også, jeg synes, vi starter med rugbrød. Nu har fået noget frisk rugbrød. Bollerne kan jeg spise ind i aften og morgen nu, selvfølgelig. Det er ikke meningen at gøre det. Lad os få rugbrød ned i fryseren. 4 skiver hver. Så jeg har jo mad nærmest i flere måneder, og den fryser jeg blevet ved med at og kom mere og mere, jo. 1, 2, 3, 4. Og så lige det sidste ned i den anden pose. Det kunne godt bare spare nu ikke så mange frysposer. Så kan jeg bruge... Ej, lad os gøre det. Jeg tror, jeg har nogen inde i mit tegneserie. Af de her 4 liters frysposer. Lad os lige finde dem. Jeg tror ikke, der er flere der. Nej, ikke flere der, men jeg havde nogen her. Det er så der, jeg havde en ekstra her. Fint nok 100 her. Så den bruger jeg altså flere 100 af. De vælter op kameraet. Jeg skal kamera og gå helt dem op. Jeg er nødt til at stoppe kameraet lige nu og stoppe forfra.